Ja, det er meget. Ja, vi kan bare give den gas op, vi kan bare hive det op. Gas. Og så går den stille af til. Lige nu de 5 kæmper, der står. Så er det fandme bare fuldtid. Det er en lynlås, Jonas. Hvad? Det er en lynlås. Der er kraftedeme op med Tivoli, hva' Jonas? Hvad sagde Skal jeg bare gå med fødderne? Jonas, hvad laver? Kan jeg godt gå op mod din gas? Vi skal låne svang. Nej, det er ved siden af. Okay. Hvad gør det der? Kom du, Anna. Det tror jeg også, at jeg lige skal på det.